I begyndelsen møder vi en ung hovedperson ved navn Steve, som afslører Minecrafts grænseløse verden. Vi udforsker oververdenen, hovedverdenens overflade, en omfattende og grænseløs sandkasse, der flyder over med utallige, episke fortællinger. Fra en ung alder havde Steve ambitioner om at blive den førende minearbejder i verden, men hans passion for udforskning, konstruktion og innovation blev konstant frustreret af en tvær gammel portvogter, der bevogtede indgangen til byens mine. Politikken var udelukkende for voksne, børn var ikke tilladt. Årene gik hurtigt, og Steve voksede op, men hans liv tog en uventet drejning. Han endte med at leve af at sælge dørhåndtag. Den monotone rutine med det samme job hver eneste dag. En eftermiddag, under en ensom frokost, kom han pludselig i tanke om den for længst glemte barndomsdrøm. Drevet af en fornyet følelse af formål, besluttede han sig for at vende tilbage til minen. Denne gang kunne absolut intet og ingen stoppe ham, han lykkedes endelig. På trods af den gamle mands dvælende tilstedeværelse fortsatte Steve ufortrødent og gravede med febrilsk energi, ivrig efter at kompensere for forsinkelsen. Det var i det øjeblik, han afdækkede 2 besynderlige artefakter, en krystalkube og skabelseskuben. Da han kombinerede artefakterne, åbnede der sig pludselig en portal, der førte til oververdenen, et rige med ubegrænsede muligheder. Selv da han opdagede et sjældent lyserødt får, brugte han mesterligt dets uld til at bygge 3 storslåede huse og realiserede dermed sine arkitektoniske ambitioner. På sin udforskning i vildmarken blev Steve konfronteret med en glubsk ulv. Ulven forsøgte først at angribe, men Steve formåede at tæmme dyret med et saftigt lårben og navngav ham efterfølgende Dennis. Fra den dag fremover var deres bånd ubrydeligt. Sammen skabte de vidunder, formede verden efter deres ønsker og blev hurtigt ledsaget af alle skabninger i harmoni. Steve fordybede sig i at bygge, udforske og opdage, og dagene flød sammen, indtil han afdækkede gamle ruiner. Indlejret i et omhyggeligt placeret skrin lå en spirende portal. Denne portal åbnede ind til Nether, et ildevarslende og fordrejet rige fuldstændig blottet for inspiration. Stedet vrimlede med grådige, hensynsløse piklinvæsener, alle i den mægtige troldkvinde Malgoas tjeneste. En vanskelig opvækst forvandlede denne svineagtige troldkvinde til ondskabsfuldhed. Drevet af drømme om dans mødte hun latterliggørelse fra sit lokalsamfund og blev forstødt af sin far, der stemplede hende som en skam. Siden da har hun levet af rent had. Drevet af en altfortærende lyst søgte Malosha at bruge skabelseskuben til at dominere alle verdener, men den opfindsomme og modige Steve forpurrede hendes planer ved at flygte med kuglen. Hans eneste instruktion til Dennis var at vende tilbage til jorden og skjule den for evigt. Dennis havde fuldstændig retorisk. På sin rejse mellem dimensioner skjulte han universets mest magtfulde artefakt under Steves madras. Årtier senere dukker Garrett Garrison op, et ungt vidunderbarn, der transformerede videospilverdenen ved at dominere en elsket arcade-sensation. Hans bemærkelsesværdige præcision i at kaste affald førte til, at han blev kaldt skraldemanden. Hans berømmelse steg voldsomt og kulminerede i en millionaftale. Alt gik hans vej, indtil han modtog en opsigelse af lejemålet. Det var ganske enkelt skæbnens værk. Han bragte ham fra en magtposition til den rene ruin. Derfor var Garrett uden en rød øre og længtes efter en ny start. Han deltager i den lokale auktion i håb om at finde en genstand, han kan videre sælge med fortjeneste. En medarbejder gør ham opmærksom på en potentielt uvurderlig, antik relikvie. Garrett er interesseret og villig til at overveje et køb, forudsat at prisen reduceres, og der foretages en mere omfattende inspektion. Efter en kort, men intens budrunde, sikrer Garrett sig den ukendte præmie på auktionen med et bud på $900 og aftaler at betale beløbet over 6 måneder. Men da han åbnede æsken, blev han overvældet af skuffelse. Overbevist om at han var blevet svindlet, smækkede han vredt låget i, uvidende om skabelseskubens tilstedeværelse, selvom den var skjult i fuldt syn. Han foreslog, at de skulle stoppe med at jagte værdigenstande på lyssky auktioner. Opslugt af skuffelse var han ikke klar over, at en person i nærheden havde overhørt ham beklage sin mangel på penge. Samtidig møder vi Henry og hans store søster, Natalie. Efter deres mors død flyttede de til byen. Næste morgen lavede Natalie morgenmad til Henry og en pizza til at dele med hans nye klassekammerater. Dawn, en varm og imødekommende ejendomsmægler, hilste på dem. Som et tegn på sin hengivenhed forærede hun ham en flaske cologne, men Henry, overvældet af de seneste ændringer og sorg, fremstammede et overfladisk tak, før han skyndte sig afsted til sin første skoledag. Mens Garrett sorterede i ophobet skrammel i sin butik, kom Henry indisk. Søgende efter vejledning delte det spørgelystne barn en pizzastykke. Garrett, der kaldte sig selv livets spilsælger, fortalte ham, at hans visdom kostede $50 i timen. Efter lidt let drilleri blev han alvorlig og bemærkede, venner er som puslespil. Du har alle brækkerne, men nogle gange mangler du lige en for at føle dig fuldendt. Han sagde også til ham, du kan ikke klare det alene, men med en holdkammerat er du ustoppelig. Med et pludseligt anfald af inspiration efterlod Henry sin pizza og skyndte sig afsted til timen. Rektoren hilste på ham i skolen og gav ham hans navneskilt. I løbet af deres samtale afslørede hun henkastet, at hendes ægteskab reelt var ophørt for længe siden, men at de fortsatte som par udelukkende for deres hundes skyld. Henry gik derefter ind i klassen, hvor læreren bittert beklagede sin egen eksistens over for eleverne.
Efter undervisningen var begyndt, påbegyndte de et samarbejdsprojekt. På grund af Henriks fejl i komponentplaceringen, fungerede jetpack-prototypen uventet dårligt. Natalie, der arbejdede tæt på, fik en brat opvågning, da den defekte enhed styrtede ned på hendes bygning. Rektor var rasende og insisterede på at tale med Henrys værge. Grebet af panik ringede Henry febrilsk til Garrett og bønfaldt ham om at lade som om han var hans onkel. At vide, at Henry havde $26 i kontanter var nok til at overbevise Garrett. Mens Henry forklarede sagen for rektoren, bemærkede han den besynderlige terning bagerst i Garretts butik og spurgte til den. Garrett trak bare på skuldrene og sagde, at han solgte den for $95, fordi han ikke kendte dens egentlige funktion. Men under gennemsøgningen af nogle få kasser fandt de en gammel instruktionsmanual. En skarp advarsel løste med enorme bogstaver: kuglen og krystalkuben må aldrig kombineres. Han gik så langt som til at advare: under ingen omstændigheder, selv ikke i dybeste fattigdom, må du åbne kuben på baggrund af ren spekulation om en skjult skat. Drevet af nysgerrighed og uden at ænse forsigtigheden, undersøgte parret sagen. De begav sig ned i den forladte mine for at finde genstandens kraft, uvidende om det livsinderne eventyr, der ventede dem. Samtidig indså Natalie, at Henry var fraværende. Desperat og uden andre muligheder, kontaktede hun Dawn, hendes ejendomsmægler. Da de ankom i vild panik, blev de mødt af et chokerende og farligt syn. Den gådefulde kube pulserede med lys og udsendte en overjordisk energi, der ubenhørligt trak Henry til sig. Flygtede straks fra minen. Dawn brugte en sporingsapplikation for at finde hans opholdssted. Instinktivt greb de fat i ham, og i hurtig rækkefølge blev de opslugt af hvirvelstrømmen og trukket gennem portalen, hvor de landede direkte i oververdenen. Overvældet af den nye virkelighed omkring ham, proklamerede Garrett stolt sig selv som et gaming-ikon siden 89. Kort efter støtte de på det berømte lyserøde får, der betragtede dem nysgerrigt, og det var ikke alene. Ansporet af portalens fremkomst, skyggede en landsbyboer de rejsende, trådte ind på jorden og skabte en uforudset forbindelse mellem de forskellige riger. I de øde dybder af Nether blev piglinerne mere og mere frustrerede over deres forgæves søgen efter guld. Malosha var på endnu et destruktivt hævntogt og lovede dem en skæbne værre end døden, hvis de ikke snart slog til. Hun kunne forvandle dem til lækre svinekoteletter. Pludselig opdagede hun et signal: hulens portal var begyndt at genaktivere. Hun skyndte sig hen mod Steve, som stadig var taget til fange. Garrett kæmpede desperat om det lyserøde fors opmærksomhed og nærmest tiggede om guldfindemissioner. Hun løslod ham uden et drama, men med en streng betingelse, at han skulle hente hendes ejendele fra den almindelige verden, da det var afgørende for overlevelsen af hans elskede ulv, Dennis. På trods af tidens gang forblev begivenhederne uændrede. Med et tordnende hyl stormede Dennis ulven pludselig ind, hvilket fik det lyserøde for til at fare sammen i skræk. Området faldt til ro, men stilheden varede ikke ved. Da jægerskeletter, kæmpe edderkopper, zombier og kribere dukkede frem fra mørket, steg et kor af uhyggelige lyde, og de iværksatte et voldsomt angreb. I modsætning til den panikslagne menneskemængde bevarede Henry roen. Ved at udnytte sin intelligens begyndte han at opføre blokadebefæstninger og etablere sikkerhedsforanstaltninger for gruppen. Hans gennemtrængende skrig afslørede hans gemmested, og inden længe sværmede zombier omkring ham. Midt i kaoset blev det lyserøde for også fanget. De resterende medlemmer af gruppen ankom med perfekt timing for at hjælpe Garrett. Hans udvisning af enestående færdigheder decimerede fjenderne og gjorde alle målløse. Med daggryets første lys antændte zombierne og smuldrede til aske, som om de optrådte på kommando. Steve erklærede, at hans tilstedeværelse skyldtes, at han var kommet for at erhverve Dominion-kuglen. Til gengæld for hans hjælp med deres tilbagevenden til jorden, ville han beholde besiddelsen af kuglen. Da de manglede krystalkuben, var deres hjemrejse farefuld, hvilket tvang dem til enten at genvinde den eller søge det eneste alternativ. Samtidig blev landsbyboeren, der fulgte efter dem gennem portalen, ramt af skoleinspektørens bil. Optaget, forvirret og ængstelig over en potentiel retssag, havde hun kørt bil. Hun forsøgte sig med en nonchalant attitude, inviterede ham på middag og bemærkede: "Jeg er jo plaget af søgsmål til højre og venstre, men du virker fornuftig." Efter at have genforenet sig med børnene, nåede gruppen en fredfyldt landsby beboet af fredelige og nysgerrige landsbyboere. De blev også introduceret for flere nye karakterer: en legendarisk gris, en klog lama og en gigantisk jerngolem, der tappert beskyttede området. Holdet genvandt deres energi med en solid middag bestående af helstegt kylling. Steve, der altid var forsigtig, gjorde dem opmærksomme på, at kyllingen, der stadig sydede, var blevet tilberedt ved hjælp af lava. For stolt til at erkende sine begrænsninger ignorerede Garretts advarslen og gødede munden mere fuld, end han kunne tygge. Han skjulte smerten for at opretholde sit image. Malgosa, nu tilbage i Nether, var begyndt at knække under presset. Udmarvet af konstante nederlag, påkaldte hun Chungus, sin hærs stærkeste general og overraskende nok, dens mest medfølende piglin. Inden hun sendte ham afsted, sagde hun, at 4 underlige individer, som hun kaldte rundbasser, var i besiddelse af kuglen. Hun gav ham en nethervorte, en stærk amulet tænkt til at beskytte ham og hans soldater fra at bukke under for zombificering på deres rejse. Lad os begynde med vores dagsorden. Samtidig, på overfladen, fortsatte selskabet frem mod det sagnomspundne gods.
På deres rejser låste de op for Steves inventar, et fantastisk rum fyldt til randen med værktøjer, gadgets og utrolige genstande. Enderperlen, en kraftfuld teleportationsartefakt, blev opdaget på det pågældende sted. Som det var typisk for Garrett, brugte han straks den sidste uden at indse det. Efterfølgende demonstrerede Steve fremstillingen af værktøj ved hjælp af ressourcer fundet i deres omgivelser. Drevet af inspiration konstruerede Garrett et noget kluntet, men funktionelt våben. I modsætning til andre, forenede Henry kreativt faktiske skrotmaterialer med minekraftkomponenter og skabte dermed en uventet praktisk enhed. Bagefter talte Garrett med Steve på tomandshånd. Han tilstod, at han havde læst sedlen, der var gemt inde i kuglen, og spurgte straks til den sagnomspundne skat. Steve indrømmede at være i besiddelse af diamanter, gemt langt nede i minerne, et godt stykke fra herskabsvillagen. At kontakte dem udgjorde en alvorlig fare, men Garrett fortsatte uden tøven. Derfor drog de afsted mod minerne. De var lige ved at gå, da kriselinerne pludselig dukkede op. General Chungus præsenterede sig for Steve, hans høflige optræden skjulte en dødelig trussel. Steve forsøgte at dominere situationen, men Garrett, misundelig og ude efter anerkendelse, greb indisk. Chungus er fuldstændig uskat. Før de gik hver til sit, besluttede de at mødes igen ved palæet. Gruppen spredtes midt under konflikten. For at hjælpe med deres flugt, uddelte Steve unikke flyvevinger, der kun havde 2 par. Som konsekvens heraf, i en dristig manøvre, overmandede han Garrett og svævede op i himlen med ham, hvor de delte flyveturen. De efterfølgende begivenheder udviklede sig til en højhastigheds luftforfølgelse. De navigerede gennem det forræderiske landskab, undgik voldsomme angreb og udførte dristige manøvrer, i et desperat forsøg på at undslippe den forfølgende piglin her. Uvidende om det dramatiske luftspil, svævede de over en fredfyldt mark, hvor søvnige pandaer hvilede. Med trænet præcision udførte Garrett og Steve en fejlfri vandlanding og kom uskatte op af den rolige sø. I mellemtiden, tilbage på jorden, befandt skolens rektor sig på en overraskende date med den selvsamme landsbyboer, som hun uforvarende havde ramt med sin jeep. Under middagen tilstod hun en nylig skilsmisse og beklagede sin eksmands manglende personlighed. Samtidig, da Steve vendte tilbage til oververdenen, indledte han en samtale om Melosa. En gang drømte hun om at blive en verdensberømt danser, men hendes flydende og innovative bevægelser stred imod Neders strenge konventioner, hvilket førte til hendes udvisning af en far, der skammede sig over hendes ambition. Fra der opgav hun permanent al interesse for skønhed og kreative sysler. Hvis hun får fat i kuglen, vil hun tilintetgøre oververdenen og dens uskyldige væsener. Alligevel følte Steve sig splittet. Melosa, tilbage i Neder, sydede af raseri over Chungus' fiasko. Hun mistede fuldstændig tålmodigheden og indsatte sit ultimative våben, den store kris, et hjerneimplanteret uhyre. Overvældet af et ukontrollabelt raseri udslettede den øjeblikkeligt general Chungus. Derefter, med en rissens baritonstemme, udstedte Malgoria Golemus første ordre: gå, hent mig kuglen. De møder Dennis, den legendariske ulv, der tilhører Steve. Imens oplever Natalie og Dawn, ejendomsmaleren, et uforudset møde. Da Dawn spottede ham, tilbød hun snedigt en godbid for at vinde hans tillid. Bevæget af venligheden tillader ulven dem at nærme sig. De besluttede at skygge Dennis i forventning om, at han ville føre dem direkte til resten af gruppen. Efter at være vendt tilbage under jorden, er besætningen endelig ankommet til de diamantrige dybder. Men så spottede Steves skarpe minersans noget luskefuldt ved en alt for velkendt lugt, den distinkte stank af nedervorter. Det må betyde den store krises ankomst. Uden tøven informerer Steve de andre om et sikkert rum i nærheden. Minevognene stopper prat lige før deres kriberfarm. De hopper ned i minevognene og accelererer til topfart, kun for at opdage, at redstonekraften til sporene svigter på det værst tænkelige tidspunkt. På trods af alle odds aktiverer Steve og Garrett alle kriberne. En kraftig eksplosion flænger sig gennem minen og forårsager en rystelse. Spændingerne nærmer sig et kritisk punkt. De diamanter er afgørende, væsede Garrett, hans stemme en isende, hæs krassen fyldt med bitterhed. Min økonomiske ruin ender med dem, og kun dem. Dybt rørt af Henrys inderlige ord, tav Garrett stille. Det er for svært for dig at forstå i din alder. Som gruppe begynder de at udtænke en plan for at røve en herregård. Stueetagen, forsvaret af kamptrænede landsbyboere, en sej, disciplineret og endnu styrke. Anden sal er domineret af fremmanere, mørke magikere, der er i stand til at hidkalde frygtindgydende mareridt. Øverst oppe sidder Enderman-krystallen, beskyttet af Endermanden, en formidabel modstander, der kan uddele øjeblikkelig død med et enkelt blik. Før de voksne overhovedet kan nå at reagere, overfalder landsbyboerne dem pludselig og trækker dem ned i en underjordisk fightklub, hvor vild og uindskrænket kamp udspiller sig. Steve forblev uset og jagtog det hele fra skyggerne. Modvilligt træder Garrett ind i ringen og skubbes mod midten. På trods af hans absurde udseende, kæmper den lille fyr vildt. I mellemtiden infiltrerer Henry succesfuldt pengeskabet på 3. sal. Trængt op i en krog klamrer Henry sig til sit diamantsværd og stormer fremad. På trods af den intense kamp førte Henrys mod og dygtighed ham til sejr og indbragte ham teleportationssfæren, en mystisk artefakt i stand til øjeblikkelig rejse på tværs af oververdenen og potentielt andre riger.
Knap havde de undslippet palæet, udmattede men pigerne tæt på at fuldføre deres mission, før gruppen stødte på deres værste mareridt, en trussel der syntes at materialisere sig øjeblikkeligt over hele verden og måske endda videre. Et skælmsk smil bredte sig over hendes ansigt, da hun hurtigt snuppede skaberkuben og endermandkrystallen. Ingen konflikt, ingen forsigtighed, bare tøjlesløs arrogance. Slået, forsøger Steve og Henry at flygte, i det de indser, at artefakterne er uigenkaldeligt tabt, men Garrett står stadig ubevægelig. Hans blik er stift rettet fremad, en trodsig ild brænder i hans øjne. Han løfter armene i luften og udbryder, vi har brug for noget heavy metal. I en sidste desperat handling udløser han en massiv eksplosion og offrer sig selv for at forhindre Malgashas øjeblikkelige udslettelse af dem. Den voldsomme kraft slynger alle fra hinanden og efterlader drengene, forslået og desorienteret, spredt midt i ruinerne. Kort efter fandt Dennis Steve og vækkede ham blidt. Langt borte stønner Henry, såret men i live. Midt i ruinerne bemærkede de en usædvanlig, lille bygning, en charmerende svampebolig. Efter at være blevet genforenet med Natalie og Dawn forstår gruppen nu situationens alvor fuldt ud. Malgosas kraft kaster en mørk skygge over landet og fortærer alt på sin vej. Øjeblikket er kommet for Garrett, for verdens skyld, og som en anerkendelse af alt, hvad de har gennemgået sammen. De påbegynder skabelsen af innovative værktøjer. Med teleporteringsfæren i hånden afslører en mere formidabel og intelligent Henry sin strategi. Han forbedrer jerngolemerne og udstyrer dem med superhastighedsmoduler. De leder nu en frygtindgydende legion af kolossale krigsmaskiner, klar til at konfrontere Netherhorden. Golems er fredelige, medmindre de bliver provokeret, men et enkelt slag fra en tåbelig piglin er nok til at udløse dem. Når golemmerne vågner, bryder krigen ud. Rasende satte Malosha sit ultimative våben ind, den store kris, kun for at blive mødt med en chokerende overraskelse. Heltene havde konstrueret deres egen overlegne golem, langt større og mere kraftfuld, lavet af en mystisk legering. De to kæmper kolliderer i en katastrofal konfrontation, der ryster selve verdens grundvold. Samtidig udfordrer Steve Malosha. Han udstråler den legendariske persona, men Malosha forbliver uberørt. Hendes beherskelse af mørk magi overgår styrken af ethvert sværd. Imens kæmper Henry sig frem mod Dominion-kuglen på tværs af det krigshærgede landskab, mens Natalie bliver isoleret. Efter at have gået sejrigt ud af kampen med Gollum, kaster den store Chris sig over hende. Presset op i en krog, uden nogen flugtvej i sigte, bliver hun reddet, da en stemme bryder stilheden. Hun har uforklarligt nok fundet et fællesskab og er faldet til ro. På en bakketop stod Dawn modigt, omringet af en flok vilde ulve. En ulvekobbel stormer mod den store Chris og indleder en kaotisk og vild kamp. Blændet af raseri slipper den store Chris en dødbringende energistrale løs mod Henry midt i kaoset. Han bliver ramt og falder til jorden. Han stormer ind, griber fat i Henry og slæber ham i sikkerhed. Heltene samler deres sidste kræfter og omgrupperer sig. Pludselig dukker lyset op igen, strålende og stærkt. Verden trækker vejret igen, balancen er næsten genoprettet. Men i det kuglen styrtdykker, griber den store Kristen. Fortvivlelse herskede indtil den kolossale golem leverede et knusende, endeligt slag, der ramte væsenet og sikrede kuglen permanent. Med kuglen i deres besiddelse igen, er den afgørende kamp for hånden. Steve træder frem for at konfrontere Malgoya. Han ser intenst ind i hendes øjne. 3 gange angriber hun, med kniven skjult. Selvom Steve erkender sin sejr, vælger han at gå væk i stedet for at give det endelige slag. Han skåner hendes liv, så hun må udholde skammen over at have fejlet. Efter at have neutraliseret truslen, tager Steve afsked med besætningen. Han så på Henry og rakte ham en invitation til at slutte sig til ham i oververdenen, hvor han lovede en frisk start og et permanent hjem. Henry smilede, men rystede på hovedet. Inden han forbløffer alle, bliver han genforenet med Dennis, sin trofaste ulvekammerat. Mens han knælede ved siden af Dennis, rakte han snoren til Dawn. Han udtrykker sin taknemmelighed over for Natalie og Dawn for deres mod. Han omfavnede Garrett og roste ham som både en ægte ven og en modig kriger. Som hver figur forsvinder ind i portalen, tøver Steve og forstyrrer hans planlagte tilbagevenden til oververdens ro. Han trak vejret dybt, staldfast gjorde han sig selv og skred gennem portalen til jorden. En uge senere var landskabet fuldstændig forvandlet. Han er dygtig til både iværksætteri og videospil, især når han samarbejder med sine venner. Et nyt videospil, inspireret af deres utrolige eventyr, blev lanceret. Jeg oplever i øjeblikket en periode med enorm lykke og tilfredsstillelse. Natalie etablerede sit eget selvforsvarsakademi. Efter mange års anstrengelser lykkedes det endelig Henry at aktivere sin jetpack og flyve gennem luften, og dermed opnå sin længe nærede ambition. Således afsluttes fortællingen, eller gør den nu også det. Siden deres skæbnesvangre møde den vilde nat har han mestret menneskelig tale, og hun har lært at tale landsbyboersprog. Hans eneste fokus havde været at fri til hende. Hans forslag markerer den endelige afslutning.